Siden jeg lavede den her video, hvor jeg snakkede omkring, at jeg havde et angstanfald i toget, har jeg fået en masse spørgsmål omkring, hvad jeg gør, eller tips og tricks til hvis man har panikangst. Det skal selvfølgelig lige siges, at jeg ikke er en professionel. Jeg kan kun snakke ud fra min egen erfaring og ud fra min egen angst. Alle oplever angsten på en forskellig måde, og det er også derfor, det kan være lidt svært sådan at give nogle tips og tricks, fordi det kan være, at det, der hjælper for mig, ikke hjælper for dig. Noget af det første, jeg vil sige, det er at prøve at acceptere, at den er der. Jeg bliver altid virkelig ked af det og frustreret, hvis det er, at jeg får det dårligt, altså med angst. Fordi det er den der følelse af, at man ikke kan noget, og det er den der følelse af, at jeg vil gerne til det her, men jeg kan ikke. Og der bliver man nødt til bare at prøve at være sådan her. Det er virkelig irriterende, og det er virkelig ærgerligt. Men man bliver seriøst nødt til at lytte til ens krop, og man bliver nødt til bare at acceptere sådan, det var bare ikke i dag, jeg kunne bare ikke i dag. Men jeg vil også sige, at nogle gange kan det også hjælpe at udfordre den. Lad os sige, at jeg har meget angst og skal op og træne, og jeg føler, at jeg ikke kan tage op og træne, fordi at jeg har det så dårligt. Så har jeg prøvet nogle gange at ligesom prøve alligevel at bare tvinge mig selv derop, altså blive ved med at gå hver skridt, men i mit eget tempo. Og så nogle gange, så kan det faktisk hjælpe, fordi når man så er der, så kan man ligesom på en eller anden måde få sig selv ud af det. Men jeg vil sige, det er meget forskelligt, om det her det virker. Nogle gange kan det også være, at jeg kommer derop, og så bliver det bare endnu værre, og så tager jeg hjem, og så må jeg jo bare sige, at i det mindste så prøvede jeg. Snak med nogen om det. Lige så snart du er åben over for det. Wow, der kom solen. Hej. Så snart at du ligesom siger det højt, så bliver det også lettere. Og hvis du har nogen omkring dig, som ligesom ved det, og ved, hvad du går igennem, så kan de også bedre acceptere, hvis du for eksempel har brug for at aflyse noget, eller hvis du er lidt stille i en setting eller et eller andet. Men hvis du ikke bare siger det, hvis du ikke bare er ærlig over, hvorfor det er, du har det sådan her, så ved de jo ikke, at grunden til, at du er sådan her, er på grund af det. Plus, at hvis du så er i en situation, hvor du har et begyndende angstanfald, så er det lettere at sådan lidt give tegn til sådan, I need help now. Og så vil jeg selvfølgelig også sige, søg hjælp. Altså, tag til lægen. Få dem til ligesom at sende dig videre. Dog vil jeg sige, ikke have nogen forventninger. Fordi det er seriøst et så lort system. Altså sådan, jeg har prøvet i flere år at ligesom komme videre i psykiater. Og der sker bare ingenting. Altså nu er jeg kommet lidt videre med min angst. Og jeg startede på medicin for min angst. Det krævede også, at jeg blev ved med at komme derop igen. Og jeg synes bare, det er mega ærgerligt. Og jeg synes, at det er for dårligt, at der ikke er nok hjælp at hente. Jeg tænker i hvert fald bare sådan lidt det, jeg lige kunne sige nu. Jeg ved ikke, om det overhovedet var nogen hjælp. Men jeg synes også bare, det er et virkelig svært emne. Også fordi det er så personligt, og det er så kompliceret. Altså, min indbakke er også åben, hvis der er nogen af jer derude, der føler, at jeg har brug for at snakke med nogen, som har det på samme måde. Fordi det er noget af det, jeg synes er sværest, det er, at jeg ikke har så mange i min omgangskreds, som oplever det, som jeg gør. Og så er det også sådan lidt svært at både sætte ord på det, men også ligesom sådan, det er virkelig svært at føle, at man ligesom ikke bliver forstået. Især når systemet ikke engang er der for en.